Spørgsmålet er så, hvad er egentlig det modsatte af ordet? Jo, det er blandt andet, når man døber sit nyfødte barn, Anastasia Caroline Amalia Rosannes af Rosenborg. Jamen, det er der jo ikke nogen, der gør. Jo, det gør komtesse Camilla af Rosenborg og hendes mand, der blev forældre til en lille pige her i weekenden. Vi har her fat i en af de store nyheder i dagens høst af ugebladet. En nyhed, der er præcis 53 cm lang og 3400 gram stor. 53 cm og 3400 G. Og så en nyhed, som i øvrigt kun lige med nød og næppe noget med i denne uges ugeblad. De har nemlig sidste frist for indlevering af stof mandag. Og den her datter med det blå blod trak den altså med at komme til verden helt til mandag nat lige over midnat. Men man kan, når man vil, så da klemmen var sat på navlen, og i åbnede lige skubbet lidt til side, jamen så var der jo virkelig en god plads til fotograferne, og resultatet står altså at se i både Se og Hør og Billedbladet i dag. Velkommen til verden til Anastasia Caroline Amalia Rosannes af Rosenborg. Jeg kan ikke lade være med at tænke på de problemer, den navn måske kan give undervejs, altså i børnehaven. Jamen det kan altså ikke lade sig gøre at få 4 garderobeskab ved siden af hinanden, så der også er plads til dit navnskilt eller meddelelser fra påbud. Det har desværre ikke været muligt at aflevere følgende forsendelse til den gennem brevsprækken, da afsender havde skrevet fuld adressat og navn på brevet. Eller bare sommerferiejob på, skal vi sige, en drive-in McDonald's. Og så er din cola og din Big Mac klar. Undskyld, var det mig, der væltede din Fiat med min navnskilt? Men OK, det må du selvfølgelig selv om. DNDSSO. Kært barn har lange navne. Godmorgen.